Stormfældet træ på vej over havet. I tusindvis af kubikmeter gran og lærk fra de sønderjyske skove er på vej over havet. Det stormfældet træ bliver til taglægter, skillerumslægter og strøger. Og meget andet. Senere kommer der hele læs af flis, der bruges til energi og varme i flisværker. En del af træet, som man kan se her på de her videoklip, bliver læsset om natten på skibe i havnen i Åbenrå. Optagelse, lyd, klip, indtaling og idé. Erik Ekvad Petersen, Mitropa Web TV.